I dag skal vi snakke omkring bådvarme her på Bådbloggen. Jeg har taget et par produkter med, som jeg meget gerne vil vise jer. Det første, det hedder en fugtsluger. Det er sådan en fin lille blå plastikkasse, som man kan købe for en 40-50 kroner, og de fås i forskellige størrelser. Der er sådan nogle fugtabsorberende perler i den her pose, og dem lægger man ind i låget på den her kasse. Sådan. Og sætter plastiklåget på. Presser til. Og så sætter man låget her oven på kassen her. Det her, det gør, at alt overskydende fugt, som der måtte være i båden, det bliver absorberet af de her perler, og så ryger det ned i den her plastikkasse. Den her, den holder cirka 1-3 måneder, men min erfaring det er, at den her den holder fint i en hel sæson. Det er ikke i hele vintersæsonen, at der er fugtproblemer. Det er rigtig meget i løbet af foråret, at man vil opleve problemer med det. Så 40-50 kroner, og så undgår du fugt i båden. Det næste, jeg gerne vil vise jer i dag, det er den her fantastiske lille GSM stikkontakt, som vi har fået tilsendt fra Svane El. Den fungerer på den måde, at man har sådan en lille temperaturføler, som man kan sætte ind i siden af den. Og der er selvfølgelig også noget forlængerledning med, så man kan måle temperaturen et bestemt sted af båden. Og så fungerer den på den måde, at den kan tænde og slukke for et varmeapparat via sms-kommunikation. Man kan også tænde og slukke for et varmeapparat på bestemte tidspunkter af døgnet og bestemte ugedage. Eller man kan måle temperaturen nede i båden og så tænde og slukke, når det bliver henholdsvis for varmt og for koldt ned i båden. Det her, det fungerer uden brug af 3G, uden brug af Wi-Fi eller noget som helst andet. Det er udelukkende ved brug af sms-kommunikation, det fungerer. Og jeg vil gerne lige prøve at vise jer, hvordan den her fantastiske lille produkt det fungerer i praksis. Så nu har vi fået vores GSM-stikkontakt her sluttet til vores landstrøm på båden, og jeg har sat en 220 volts varmeblæser til. Så jeg har downloadet en app til min telefon. Det er ikke nødvendigt at have den her app. Det eneste, den her app det gør, det er, at den hjælper dig med at skrive sms-beskederne. Men har du en smartphone, så er det en rigtig god idé at gå ind i en App Store og søge efter SimPal T40. Så kommer der sådan en fin app her frem, hvor man kan få hjælp til at skrive de her mange sms-beskeder, som man kan sende afsted til den her kontakt. Det første, jeg vil prøve, det er bare at tænde for strøm i kontakten. Så jeg trykker på Power Connect og sender en sms-besked afsted. Og inden for et par sekunder, så bliver beskeden modtaget, og så skulle den gerne tænde for min varmeblæser. Og det gjorde den så også nu. Og på samme måde, så kan jeg trykke på Power Disconnect, sende den besked afsted, og inden for et par sekunder, så slukker den igen for varmeblæseren. Udover den her manuelle kontrol af kontakten, så kan man også få den til at tænde og slukke ud fra nogle temperaturværdier. Så man angiver de her værdier ind i appen, og igen sender den her sms-besked afsted, og så vil kontakten her tænde og slukke, alt efter hvilke temperaturværdier man nu har indstillet den til. Og sidst men ikke mindst, så kan man indstille den som et tænd- og sluk-ur, hvor man kan angive, at på nogle forskellige dage, eller på daglig basis, fra klokken et eller andet til klokken et eller andet, der vil man gerne have, at kontakten her skal være tændt. Så hvis vi for eksempel sender den her besked afsted nu, så skulle kontakten være tændt mellem klokken 6 og klokken 21, og fordi vi er inden for det her tidsrum lige nu, så skulle den meget gerne tænde for varmeblæseren her om et øjeblik. Det gjorde den også, og klokken 21 i aften, så får den så slukke for vores varmeblæser igen. Man kan herinde i appen også opsætte nogle forskellige notifikationer, hedder det. Så man kan få en sms-besked, når strømmen for eksempel går i båden. Og man kan også opsætte, hvilke brugere eller hvilke telefonnumre, der skal have den her besked. Så både dig og konen eller naboen kan få en besked om, at nu er strømmen forsvundet nede i båden. Udover det, så er der et password, som man kan sætte på kontakten her, sådan at det ikke er alle folk, som der kan få lov til at kommunikere med din stikkontakt. Så sidder du måske og tænker, jamen det er fint nok det her, Lasse, så kan du sætte en 220 volts varmeblæser til, men det er ikke det, som jeg har brug for. Jeg har brug for, at der er et eller andet 12 volts apparat, som der tænder og slukker ned i min båd. Det er der selvfølgelig også en løsning på. Og den løsning, det er sådan et relæ her. Jeg vil ikke forklare nu, hvordan det fungerer i detaljer. Du kan gå ind på bådbloggen.dk og læse vores indslag omkring det, hvor vi både beskriver den her kontakt i detaljer og den her relæ i detaljer. Det her, det er super smart. Det man kan gøre, det er, at man kan kontakten her fungerer ved, at der kommer 220 volt ind på den,
og så kan man få den til at lave en 12 volts forbindelse, alt efter om der er strøm på, eller der ikke er strøm på. Hvordan det her fungerer sådan i detaljer, jamen klik ind forbi bådbloggen.dk, så er der en detaljeret beskrivelse af det derinde. Det var det for det her indslag på bådbloggen. Jeg vil ønske jer alle sammen en fantastisk dejlig december måned, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses igen til januar, hvor vi blandt andet får besøg af Rent Skib, som kommer og hjælper os lidt med at polere Edeka. Men inden at vi lige lukker helt af for i dag, så vil jeg lige vise jer en lille bitte ting, som jeg har gemt hernede. Det er nemlig en lille pakke, som jeg har fået sendt til mig selv. Og det er jo sådan, at det er december måned, så jeg vil gerne huske alle folk på derude, at i december måned, der skal man huske at give sig selv en gave. Så gå ud og køb en lille ting til dig selv. Jeg har valgt at give mig selv noget, som jeg så inde på Facebook. Og det er sådan en lille fætter her. Det her, det er simpelthen en gummibådsmotor med håndsving. Og nu vil jeg lige prøve at pakke den op, så I lige kan se, hvordan sådan en her den ser ud. Sådan her ser den ud. En gummibådsmotor med håndsving. Husk at subscribe til vores YouTube-kanal. Du kan også finde os inde på Facebook og vores hjemmeside. Adressen den står her i bunden. Det er bådbloggen.dk. Vi ses i 2017. Ja, virkelig smart.